Jo, Mathias. Jeg savner dig. Jeg savner dig. De ved, du er helt back in the space, ikke? Men hvis du kigger rigtig godt efter, så er du lige der. Hvad er det der? Hvorfor ikke det så meget? Vi drak det på Mathias. Hvad er det, jeg siger, Mathias, der går så sådan? Stolly! Hold det første af hvad laver I? Kom så! Jeg kan ikke gå efter igen, så fører Mathias lige der. Fuck you! Stopper nu.